Hej og velkommen tilbage til Mindplex-serveren, hvor vi i dag igen skal spille et spil Hunger Games. Næste gang kommer vi muligvis til at spille noget andet herinde på Mindplex. Men det er altså sådan, at 1.8 er kommet ud, og hvis I ikke allerede har set mit overview, synes jeg, I skal tage og gå ind og gøre det. Jeg går over nogenlunde alt, hvad der er at vide om 1.8 i så mange detaljer som muligt. Så det synes jeg, I skal tage og se. Men det er altså sådan, at jeg har nogle ting, jeg gerne vil snakke om. Og det tænkte jeg, kunne gøre, imens jeg spillede et spil Hunger Games. Det er blandt andet noget omkring noget survival og mine andre serier og sådan nogle ting. Mindplex-serien er faktisk også blevet opdateret. Og der er altså kommet en ny lobby nu, som I kan se her. Den ser rimelig fed ud. Alligevel er der nogle af de gamle ting, men den er stadig blevet ændret. Og så er der også kommet nye maps og nye game modes, som lige nu er i beta. Så det kan godt være, at vi kommer til at spille det, fordi det kan også Ultras og Heroes nemlig gøre. Ellers er der også kommet sådan nogle stats, som egentlig også er achievements, hvis man klikker ind på det her. Men de her stats, I kan se her for eksempel, de er først blevet nulstillet nu her. Så ja, med den nye opdatering altså. Men jeg synes bare, vi skal se at hoppe ind og håbe på, at vi kan få et ordentligt game. Okay, så skal det her game til at begynde lige om få sekunder. Og vi spiller faktisk på det nye map, der hedder Aztec Island. Ja, og det er det eneste nye Hunger Games, Survival Games map, der er kommet. Men det er nyt, og det er det, vi spiller på. Okay, lad os se, om vi kan få noget godt. Vi fik et svær. Det var lige det, jeg håbede på. Okay, men jeg har ikke rigtig lyst til at myrde nogen, for så mister jeg min speed buff og de ekstra hjerter. Eller nej, mister man de ekstra hjerter? Kan ikke huske det. Det er i hvert fald et nyt map, og ja, det er anderledes end de andre maps herinde, men jeg kan egentlig godt lide det, tror jeg. Det er noget andet, og oh, shit, okay, scheisse. Ned i lavaen! Fik jeg ham ned? Ja, det lykkedes! Sådan, nu skal jeg ikke selv blive backsteppet dernede i, der løber en person derovre, okay, vi kan godt få den her test. Sådan, nej, kom han ikke ned i lavaen? Hva? Sådan, han døde simpelthen af lava. Så godt, så godt. Jeg fik da et kill af det. Det kan man sige, det var godt. Bue allerede og pile. Hold da op, vi starter godt ud. Det var da helt sindssygt. Det var det da. Ja, ja. Men det her map, det er anderledes end alle de andre herinde. Og jeg kan godt lide det. Det er altid dejligt med noget anderledes noget. Jeg har bare haft en del lag ind på det her map. Jeg ved ikke helt lige nu. Ja, min FPS laver normalt. Jeg ved ikke, der er et eller andet med mappet. Jeg ved det ikke. Det er i hvert fald et okay map. Og lad os se, om vi kan finde nogle flere chests. Vi har ikke fundet så mange endnu, men vi har fundet noget godt loot. Og jeg skal ikke klage. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige prøvede at åbne en ovn. Det kunne jo være, at der var et eller andet spændende. Sig mig, kan der være en kiste heroppe? Nej, det kunne der ikke. Okay, vi skal til at videre her. Vi har i mindst også noget mad, og det er godt. Det er rigtig godt. Vi har faktisk nogenlunde alt, hvad man skal bruge. Så det er jo helt fantastisk. Jeg synes, min lyd er lidt lav sådan. Lad os prøve at løbe herover. Se, der er en chest. Måske den ikke er blevet lootet. Det var den ikke. Dejligt med en hjelm. Dejligt, dejligt. Hvad med herinde? Der er nogle furnaces. Okay. Jamen, så kan vi da lige udnytte tiden til at snakke om de ting, jeg havde. Det var jeg helt ved at komme væk fra igen. Men det er jo sådan, at 1.8 kom ud. Og jeg har nogle ting, jeg gerne vil snakke om. Omkring mine serier på min kanal. Og eventuelt nye serier. Fordi at jeg vil gerne i gang med noget survival igen. Her for tiden har jeg virkelig haft en følelse af, at survival-lysten inde i mig, den er bare blevet fuldstændig genfødt. Og min survival-serie har været lidt i stå i noget tid her. Og det ved I nok alle sammen. I hvert fald alle jer, der ikke er nye. Jeg har jo min nuværende single Let's Play, som der ikke har været en episode af i rigtig længe. Og jeg overvejer, om jeg bare skal fortsætte på den, fordi vi har jo det her lille mål med lige at få skaffet en beacon. Men ellers har jeg også snakket om, at jeg godt kunne tænke mig at starte på en ny sæson, fordi at, jamen, den serie har kørt rigtig, rigtig længe. Og ellers ligesom vi kan få et kill her, imens vi sidder og snakker. Så den serie har kørt rigtig, rigtig længe, og det kunne godt være, at jeg bare føler, at jeg skal starte på en ny serie. Jeg ved det ikke helt. Er det et team? Åh, nej. Okay. Take them out! Dø, please! Nej, ikke nu! Åh, jeg er helt stille lige nu. Okay, vi skal gøre det her. Vi bliver nødt til at vinde den her fight. Vi bliver nødt til at gøre det. Jeg tror ikke, jeg fik samlet noget op. Det var lidt ærgerligt. Nu har han,
ham dernede, nemlig det Iron Sword. Det ærger mig lidt. Kan vi samle lidt af piler, jeg lige havde? Hold op, jeg fik en helt uafbrudt. Nej, jeg blev helt afbrudt i at snakke, da det var da helt sindssygt. Hold op, jeg fik brugt alle mine pile, det var lidt sørgeligt. Han er derovre, vi bliver altså nødt til at dræbe ham nu, når han er bare en lille smule low. Det er jeg også, og det er lidt et problem. Lad os se, om vi kan få ham. Nej! Du var close. Jeg troede seriøst, jeg ville dø der. Did you see those moves, baby? Ej, nu skyder jeg lige en pil. Whoops. Hold op. Jeg kan høre the force. Oh no, jeg skal op herfra. Hold op, du var close det der. Du er da helt sindssygt. Oh my god, det bliver også et kort game. Der er ikke engang ret mange tilbage. Hold op. Men ja, med survival. Jeg ved ikke helt, om jeg bare skal starte på en ny serie. Jeg har i hvert fald virkelig lyst til at spille survival, nu når 1.8 er kommet ud. Og det skal der da også være plads til. En ny mushroom stue. Det er super fedt. Virkelig mange ting, jeg ikke skal bruge. Væk med alt det her. Jeg smider det bare. Så der er en, der kommer og får jackpot her. Men jeg gider ikke have det. Jeg vil gerne lige beholde de der ting, så vi kan bygge nye pile. Og væk med den. Den vil jeg gerne beholde. Og så tænker jeg bare, at vi golden. Jup. Ja, yeah. Der er også noget med, at det kunne være noget multiplayer, ikke bare singleplayer. Det har jeg også lidt tænkt over, men I ved nok alle sammen, der har været der med Matrix. Ja, yeah, vi ved ikke helt, om vi kommer i gang igen her lige inden for den næste stykke tid. Og ja, yeah. Sagge og DM har prøvet lidt på at komme ind på gravet hul, og det har I nok også set, og det har heller ikke gået helt efter planen. Så jeg tænker, jeg kommer nok til at starte en singleplayer CF. Det er altid dejligt at sådan en til at køre uanset hvad. Og der ligger virkelig meget lederarmor. Er der en i nærheden her? 100 blocks væk. Ja, okay. Ja. Jeg er faktisk også blevet inviteret ind på Cassiopeia, og jeg ved ikke helt, om jeg burde nævne det her, men det er jeg faktisk. Jeg har fået en tilbud om at komme derind og spille, hvis at Matrix sådan har, jeg ikke kunne komme op og køre igen herinde for næste stykke tid, så har de inviteret mig derind, hvis jeg mangler en survival server. Og det har jeg da også tænkt på, om det kunne være noget bare at prøve at spille derinde. Selvfølgelig ville jeg altså stadig være en del af Matrix, men bare ligesom for at have et sted at spille, det kunne da også være meget hyggeligt. Så jeg ved det ikke helt. Jeg skal gerne væk fra The Forest, som er lige der. Lad os se, om vi kan. Vi er kun 3 tilbage. Hold da op, det her game har været ekstremt hurtigt. Wow, masser af mad. Det er super fedt. Jeg har Iron Sword, ikke det bedste armor. Jeg kunne virkelig godt bruge den Enchanting Table. Jeg tror ikke, jeg har set det endnu. Vi må lige se. Der var ikke nogen, der startede deathmatch. Nej, det var der ikke. Okay. Jamen, er vi er snart inde ved midten igen. Hold da op. Jeg tror faktisk, du er herovre, vi startede. Men det er lige meget. Ja. Så har jeg jo min andre serie, som Diversity og FTB. Og det kunne jeg da også lige snakke lidt om. Fordi at Diversity, vi er snart færdige. Jeg skal til at kigge på nye maps og spille. Og det har jeg da også gjort lidt, men hvis I har nogle idéer, må I meget, meget gerne skrive en kommentar. Jeg vil med glæde høre jeres forslag til maps, jeg kunne begynde på efter Diversity. Men som sagt har jeg selv kigget på et par stykker, så det skal nok blive godt. Kan jeg høre The Force? Det ved jeg ikke. Det er i hvert fald tæt på, så vi skal lige holde øje her. Jeg ved ikke helt, om jeg bare skal fortsætte rundt for at finde den charting table, eller om jeg skal... Stop, jeg vil i hvert fald ikke løbe dernede, fordi Forrest kommer lige om lidt. Okay, vi er meget tæt på hinanden nu. Der, den ene død. Okay, vi skal derop. Så kan vi lige dræbe ham, og så forhåbentlig vinde. Åh nej. Men min FTB-serie, det er egentlig også bare, jeg skal lige have nogle projekter, jeg skal arbejde på, og så finde ud af, hvornår jeg skal gøre det hele, og så er vi egentlig golden. Og nu skal jeg lige prøve at ramme ham her. Ramme den ene pil. Han burde være low. Vi kan prøve at gøre sådan her, og lige få knocket ham. Ned i lavaen, håbede jeg på, det gik ikke helt. Ned i lavaen! Ja! Sådan! Wow! Det var seriøst verdens korteste game. Jeg tror ikke engang, det tog 10 minutter. GG Hacker, skriver han. Jeg brugte bare lige... Jeg tror, jeg slog ham 2 gange, så fløj han. Ja, det var meget heldigt. Muligvis hoppede han. Han fløj i hvert fald meget. Hold op, det var et kort game. Det føles som om, vi lige er begyndt. Det var da helt sindssygt. Hold op, lad os bare hoppe ud igen. Jeg ved ikke helt. Jeg vil gerne have sådan, at jeg bare tager et enkelt game i hver af de her episoder. Så jeg ved ikke, at den her episode er muligvis kun blevet
jeg ved ikke, lidt over 10 minutter. Jeg ved det ikke helt, jeg har ikke tid på. Men det var i hvert fald en meget kort game. Og ja, jeg vil altså gerne bare klare et enkelt game i hver episode. Så vi kommer altså til at stoppe allerede her. Næste gang, hvor vi muligvis kommer til at spille noget andet herinde, kan det være, at episoden så bliver lidt længere. Nu ser episoden, det er ikke som sådan en serie, men det kan være, at det bliver lidt længere en anden gang. Så hvis den her video var lidt kort, så beklager jeg meget, men sådan vil jeg helst gøre det. Og ja, jeg har snakket lidt om de ting, jeg gerne vil have snakket om. Og som sagt, mest survival, jeg vil gerne en gang igen. Jeg har haft virkelig meget lyst til det her på det seneste, efter 1.8 kom ud. Så det skal nok blive hyggeligt, når vi lige finder ud af, hvad jeg gør der. I må selvfølgelig gerne komme med jeres input, og også input til forskellige maps, jeg kunne spille. Ellers tror jeg egentlig ikke, der var andet, jeg ville sige. Det tror jeg egentlig ikke, der var. Så tusind tak, fordi I er så med i denne her Hunger Games video. Husk, at hvis I ikke har set min 1.8 overview video, må I meget, meget gerne gå ind på min kanal og tjekke den ud. Og I må også meget gerne smide et like, hvis I kunne lide den her. Ellers så må I også meget gerne tage og subscribe, hvis I ikke allerede gør det. Og ellers så håber jeg bare, at vi ses næste gang. Kan I have det godt. Hej hej.